I en tid, hvor ensomheden regnes som et grundvilkår, findes øst og vest for Eden, huset hvor det foregår. Her kan menneskerne mødes, dem hvor livet gik i stå. Her kan de så efterleve, fremtidsdrømme efterfå. Blåkors Roldskov, det er stedet, hvor så mange rejste hen. Livet kunne ej fungere, afhængigheden fangede dem. I et fængsel fuld af smerte, uden venner, helt forladt, fandt de håbet frem i livet, som den dyrebare skat. Du kan komme her til huset, være dig og den du er. Målet er et liv med mening. Du skal ikke græde mere. Når du sætter mål i livet, så vil mennesker støtte dig. Vi kan alle bruge hinanden. Du skal ikke være ræd. Her er fællesskab og hygge, billiard og god motion. Her kan brydes mange grænser. Du vil ligne en million. Sådan næring, gode snakke, værkstedsliv og godt humør, køkkentjenester, gode venner. Du kan springe, hvis du tør. Blåkors Roldskov, det er stedet, hvor forandringen kan ske. Netværksmøder skaber glæde, familier kan efterleve. Børn og voksne taler ud om alt det svære, der er sket. Sammen drømmer de om livet, det de vil var ej for sent. Det der sker imellem mennesker, det er rigtig interessant. Energi og gode drømme var hvad mennesker